Tag med Klub Nord og Nilles Rejser på en 2-dages oplevelsestur. Vi besøger blandt andet det nyopførte Korsbæk på Dyrehavsbakken. Her vil der være mulighed for at se Skjerns Magasin, opleve dagligstuen hos Varnes og møde Laura i køkkenet. Vi slutter dagens besøg på bakken med frokost på Postgården. På 2-dagesturen besøger vi også TV2 Danmark med hovedsæde i Odense. Her får vi et sjældent indblik i, hvordan en moderne tv-station bor og arbejder. Læs meget mere om turen og se hele programmet på klubnord.dk. Vejret præsenteres i samarbejde med Himmerland Forsikring. Tæt på og lige til. Der er faldet masser af sne i løbet af dagen i dag. Nu ser det ud til, at det begynder at holde tørt, og så får vi faktisk en rigtig flot dag i morgen med overvejende tørvejr, og altså også flot kig til solen sådan, i løbet af de sene formiddagstimer, for det starter nemlig muligvis med noget tåge, så bliver det til nogle lavtliggende skyer, og så kommer der altså lige så stille huller i skydækket sådan i løbet af eftermiddagen også. Generelt set altså overvejende tørt, temperatur lige omkring frysepunktet eller et par grader over, og længst mod vest, der kan man altså også godt snige sig helt op omkring sådan en 4-5 grader. Vinden, den er der ikke særlig meget af, så det kommer til at føles ganske behageligt i morgen. Og så hvis vi kigger lidt længere frem, så bliver det altså noget af en våd fornøjelse i løbet af mandagen, hvor der skal en front, der skal passere. Hvornår regnen helt præcis kommer, det er lidt usikkert stadig, fordi prognoserne er lidt uenige. Men det, der er helt sikkert, det er, at det bliver en grå og regnfuld dag, inden vi igen skal have en tørværsdag tirsdag. Temperaturmæssigt lige så stille stigende ind i næste uge. Også lidt mere vind. Til gengæld stadig nattetemperatur lige omkring frysepunktet. Vejret blev præsenteret i samarbejde med Himmerland Forsikring. Tæt på og lige til. Her får du lørdagens nyheder fra TV2 Nord. God aften og velkommen. Flygtningene i Hjørring Kommune holdt i dag fridag i Tversted. En gruppe af Tversteds borgere havde arrangeret fridagen for at give både dem selv og flygtningene bedre mulighed for at lære hinanden at kende. Perler, selvportræt og mange flere aktiviteter er på programmet i forsamlingshuset i Tversted. Det er indbyggerne i Tversted, der selv har taget initiativet til at invitere 125 flygtninge til en fridag for flygtningelejren. De flygtninge, der sidder blandt andet i Hjørring Kommune, de bor på ret lidt plads. De kommer fra krig og elendighed, rigtig mange af dem. Og deres liv er ikke specielt spændende, heller ikke selvom de er kommet i sikkerhed i Danmark. Derfor har vi tænkt, at noget af den... Vi kan ikke lave sikkerhed og tryghed og hygge i deres hjemland, men vi har nok af det her, og vi har i hvert fald nok til at dele med dem. When I come here, I enjoy and it's funny for us because we have a boring time in the camping, and when we come out of the camp, we have a good time and we enjoy it. No, that looks really good. It's great. Cirka 40 frivillige har meldt sig til at hjælpe med fridagen, og med så mange forskellige nationaliteter samlet under samme tag, er kommunikationen ikke altid lige nem. Der er nogen, der ligesom kan stå og sige, men hun siger det, og så der er sådan et informel tolk blandt dem. Og så sidder vi, hvis vi er jo heldige, vi sidder med noget visuelt, så man kan ligesom tegne og forklare nogle ting. Når de er færdige her på værkstedet, afsluttes dagen med fællesspisning, inden turen går hjem. Og også kulturministeren havde fundet vej forbi dagens fridagsarrangement. Jeg synes, det er fantastisk. Det er både hyggeligt og rart, og det giver jo et rigtig godt grundlag for at få nye naboer, kan man sige, at mødes på den her måde. Så jeg synes, det er et meget, meget fint initiativ. Lørdag formiddag blev en ung kvinde kvæstet, da hendes bil skred ud foran en sneplov. Kvinden ville holde tilbage for enden af Hulbakvej ved Vrindstedvej ved Lykken, men på grund af det glatte føre kunne hun ikke standse og kørte direkte ud foran en sneplov. I første omgang lød meldingen, at den 22-årige havde indre blødninger, men hun slap, hvis man kan sige det, med skader på kæben og nogle løse tænder i det voldsomme sammenstød med ploven. På Ørnereservatet i Tversted har de oplevet lidt af en verdenssensation. Det er lammegriben her, der har knyttet sig så meget til falconeren, at den nu forsøger at parre ham. Dermed har man helt ekstraordinært fået mulighed for at tappe sæd fra den udrydningstruede rovfugl, som kan bruges til at inseminere en af de få hundfugle, der lever i fangenskab. Det har krævet rigtig meget, også som man kan se på optagelsen. Det er et tålmodighedsarbejde, og hvor man virkelig skal sætte sig ind i dyrets psyke for at kunne forstå det fuldt ud.
Det er den daglige pleje og pasning og forståelse for de dyr, man arbejder med. Man sidder og har tålmodighed og kan forstå dens signaler. Og det med signalerne, det betyder rigtig meget, at man er på det niveau, og den accepterer en som en mage til sidst. Så det har været et langt, men meget, meget interessant arbejde. Og ørnereservatet i Tversted er det eneste sted i verden, hvor lammegriben har så nær tilknytning til mennesker, samtidig med, at den flyver frit i naturen. Og du kan se hele ørnereservatets sensationelle optagelser på tv2nord.dk. Hvorfor bare sidde på skolebænken og forsøge at regne den ud? Hvorfor ikke gøre det i virkeligheden? Ja, sådan tænkte man på Aalborg Tekniske Skole forud for dagens åbent husarrangement. Og sådan blev fysik og matematik lige pludselig til praktik. Flyglet er indkøbt til dagens særlige anledning. Det skal kastes 10 meter ned i trampolin. Jeg er mere spændt, end jeg er nervøs. Jeg glæder mig til at se, sker der det, vi tror, der sker. Der er åbent hus på Aalborg Tekniske Gymnasium, og eksperimentet med flyglet er en del af gymnasiets filosofi. For her laver man forsøg 40% af tiden. Altså her der vil vi helst have, at man ikke kun skal forestille sig, hvad der sker. Så vi laver en masse eksperimenter. Vi bygger ting selv og prøver dem af. Og nu sker det. 5, 4, 3, 2, 1. 10 meters frit fald. På lige godt 2 sekunder. Det var helt fantastisk. Det gjorde jo lige præcis sådan, som det skulle. Eleverne har fulgt eksperimentet indenfor. Det var jo ikke ligefrem det mest spændende, når man tænker på, hvad der kunne være sket. Og der er også et par mine klassekammerater, der sagde, hvorfor var det, de ikke puttede noget eksplosivt deri, så det hele blev fantastisk. Men ærligt talt, det var stadig sjovt at se. Og lad os lige se det igen i en langsom gengivelse med 120 billeder per sekund. Klaveret var begyndt at rotere en lille bitte smule. Og her hos Anden Q skal man nu i gang med beregninger på, hvad der skete med flyglet og hvorfor. Finde ud af, hvor meget Newton den genererede lige på sammenstødet, og se om, og så prøve på at regne ud, hvor meget den her trampolin så vil kunne holde ud. Og så simpelthen bare sætte de værdier op mod hinanden. Ja, så enkelt kan det jo forklares. Og dermed har vi ikke flere nyheder her fra studiet i aften, men bliv nu hængende, for om et øjeblik kan du møde den karismatiske Else Østergaard, der fortæller om et langt liv, der bragte hende helt fra Vestbjerg til glamourøse Hollywood. Og husk nu at zappe over på TV2 Nord Salto for at få det hele med. Og så slutter vi med billeder fra Vrå Højskole, hvor Ashish og Suman, der begge er fra Nepal, var ude og forevige sneen. De har nemlig aldrig oplevet sne, før de kom til Danmark som højskoleelever. Og så må vi jo bare håbe, at der kommer lidt mere hvidt fra oven, inden de rejser hjem igen om 6 måneder. Det er ikke for sarte sjæle, når dyrlægerne behandler vores kæledyr med små og store problemer. Jeg tager nu og skærer i huden. I næste afsnit af Dyrehospitalet får en kat amputeret sit ben. De vender sig rigtig hurtigt til at gå på 3 ben. En tæve bliver scannet for at tjekke, om fosteret har det godt. Ikke meget. Vi er også med, når en 25 år gammel hest bliver aflivet. Følg med i Dyrehospitalet hver mandag kl. 20:30. I Noget på Hjerte præsenterer vi hver gang en buket af de spændende mennesker, som har medvirket i TV2 Nords udsendelser gennem årene. Denne gang skal vi allerførst møde Else Østergaard og høre hendes fortælling om et langt og begivenhedsrigt liv, blandt andet i glamourøse Hollywood. Vi besøgte Else i 2009 hjemme på gården i Vestbjerg i fuld sving med at arrangere det årlige cocktailparty for venner og naboer. Kan I høre den? Og gør noget for andre. Jeg synes, det er noget af det smukkeste og noget af det skønneste, det er altså. Else på 81 bor i Vestbjerg. Hvert efterår inviterer hun folk fra byen til et cocktailparty hjemme på gården, og de lokale kender hende som en livlig og lattermild vært for den årlige tradition. Men Else er meget, meget mere end det. Det her er historien om hende.
og om et langt liv fyldt med oplevelser, fra Beverly Hills til Hammer Bakker. Det hele begyndte en sommerdag i 1954, da Else var 24 år gammel. Så var jo, at jeg ville til Grønland, og det var min far ikke med for. Nej, hvordan fik du den idé? Det ved jeg ikke, fordi jeg kom efter, at jeg ville til Grønland. Og så sagde far, jamen far, vil du da derovre efter til Grønland? Det var jo så forfærdeligt. Ja. Sådan plejer vi at have, for de er jo ikke ret store. Men Else fik sin vilje, og 3 måneder senere stod hun på Grønland og lavede mad til 35 mand i et entreprenørfirma. Jeg forstår slet ikke, hvordan jeg kunne gøre. Var du alene om det? Ja, jeg havde 2 grønlandske piger, men de var slet ikke til at stole på, for de var oppe i de mænd hver eneste aften, altså. Så det er jo dem, at jeg hente op i barakkerne om morgenen. Sådan var det. Der er også noget her, nogle grisehistorier. Dengang var det meget usædvanligt, at en ung pige rejste alene ud i verden. Det var jo en helt sensation. Tænk sig, og en ganske almindelig landbrugspige. Tænk sig, har I hørt det sidste nyt? Hun skal til Grønland. Jamen, der er jo kun isbjørn, og så sned og barn, hun blev 1. Så sagde jeg til det. Efter et halvt år på Grønland er Else hjemme i Tylstrup igen, men eventyrlysten er stadig stærk. Jeg vil til Amerika. Nej, så far, du bliver hjemme. Nej, sagde jeg. Og det skal også noget med rejer og æg og sådan noget, og rullepølse og hamburgerryg. Og så fløj jeg så til New York. Og jeg kan sige, det er nok noget af det sværeste, at jeg har haft, da jeg kom til New York. Jeg stod der. Jeg kunne ikke sproget. De kunne ikke forstå mig. Jeg anede overhovedet ikke noget som helst ting. Else flyver videre til Canada, hvor hun i forvejen har fået plads som au pair-pige hos en familie i Toronto. Men efter et par år rejser hun til filmbyen Los Angeles. Hun har ikke noget job og henvender sig så på arbejdsformidlingen. Så siger damen til mig, hende der siger, jo, hun har forresten et godt job til mig, sagde hun så. Det er en enke efter filmproducenten Sam Wood. Hun søger om en selskabsdame. En selskabsdame. Var det ikke noget for dig? Jo, sagde jeg så, det er noget for mig, og det var i Beverly Hills. Og hun er en stor villa der. Og jeg skulle møde, og jeg sagde, altså, det ville jeg godt have. Og det blev så engageret, hvad jeg skulle have i løn, ikke? Og det vidste de så. Og jeg skulle møde kl. 4 om eftermiddagen, og jeg skulle have vebesiddelse af kørekort, og det sagde jeg havde, men det havde jeg ikke. Det lykkedes for Else at få aftalt en tid til en køreprøve senere samme dag. Så sagde han, så sæt ind i bilen, og så kørte vi så et lille stykke. Så sagde han, så you are very good driver, you are certainly going to get your driver's license right away. Han sagde, at jeg kørte så godt, at jeg skulle have kørekortet med sammen, og jeg fik det. Sådan var det. Det var alle tiders oplevelse. Else er glad for arbejdet som selskabsdame i Beverly Hills, men får alligevel lyst til at prøve noget andet. Så sagde jeg til hende, at jeg tænkte på, at jeg ville flytte. Så sagde hun så til mig, I'm going to die. Hun sagde, hun ville dø, hvis jeg flyttede fra hende. Hun døde halvt år efter. Elses næste job er på en af Hollywoods fashionable restauranter. Ja, Jack Lemmon, ham kendte jeg jo. Ja, og det var fordi, der kom jo mange på restaurant og spiste, altså. Elizabeth Taylor har også været der flere gange og sådan noget, altså. De er jo nu så søde, altså. Det var det. En sen aften kommer Else hjem til sin lejlighed i Beverly Hills og går direkte i bad. Så synes jeg, at det var noget rumsteren. Så rejste jeg mig op af badekarret. Og så tør jeg så en slåbrok over. Sætte lige foden igennem korridoren. Jeg gik ind i korridoren og så ind til stuen. Der står der en maskeret mand. Det kunne man jo også godt bruge til pynt, det her. Kunne man ikke? Så blev jeg så forskrækket, at jeg gør sådan. Han sætter pistolen fra brystærme, og så gør jeg sådan. Så taber jeg det, jeg havde på. Så stod jeg helt nøgen der foran ham, den mand, den med masken. Og så griber han min task, og så løber ud. Det er altså det værste, jeg nogensinde har oplevet. Og der var der alligevel nogen frikadelle med. Ja, så det andet helt. Så kom jeg efter. Nej, nu vil jeg vil tage min uddannelse som mannequin, model.
Ja, altså det var mange, det var sådan flere, der sagde, jamen men hvorfor prøver du ikke det, fordi du har jo så flot en krop, og går flot, og hverken pukkelrykke eller nogen som helst ting, går rigtig på dine ben. Hvorfor ikke prøve det? Så gjorde jeg. Og der viste jeg blandt andet en brudekjole engang. Og den var så flot. Og jeg kan huske altså, at de vinkede og gav ved på, da jeg kom ned af catwalken, ikke, og hældte den der. Og så købte jeg den brudekjole. Jeg gav ikke ret meget for den. Og jeg har den. Og ved du hvad? Den har hængt i mit skab i alle de år siden, at jeg kom hjem. Den er meget speciel. Du er ikke blevet gift i den? Nej, for det ved jeg, hvordan det gik til, da jeg blev gift. Nej. Vi havde så travlt med høsten. Så sagde jeg, så vi er nødt til at have overstået, sagde jeg så. Fordi altså, vi har så travlt med høsten, vi skal hjem med høst, så må vi have til at få overstået, sagde han så ham det skulle vi os. Og så overstod han det. Jeg har ingen brudepaket og ingenting, og vi suste hjem. Mig i det gamle tøj, og mig ud i marken med traktoren, og Kronborg han skulle til at fodre grise, sådan foregik det. Elses amerikanske eventyr varede i 10 år, inden hun vendte hjem til Nordjylland. Hun har boet her på gården Vestergaard med sin mand Kronborg siden 64, og efter hans død er hun stadig aktiv i driften. Og så plejede vi at have grise i begge stallen, men det har vi ikke haft nu, fordi at for det første, at de koster jo, skal man sælge dem, de koster jo ingenting altså. Og skal man købe dem, så er de jo dyre nok. Livet på gården og samværet med dyrene fylder meget i Elses tilværelse. Det er godsefar og godsemor. Else nyder også at pusle om planterne i haven. Ja, men jeg elsker roser. Jeg synes, de er så yndefulde, og nogle af dem dufter, andre dufter ikke, men... Du har en hemmelighed med blomsterne. Ja, jeg snakker meget med dem. Goddag. Ja. Det kan de godt lide, for det har de sagt. Det kan de godt lide. Jeg siger, at de er pæne, og de er søde. Så skal vi nok blomster for dig, Else, når du siger det, siger jeg tror aldrig, det er sådan mere imellem himlen og så jorden. Jo. Et værelse på loftet gemmer på en af Elses store lidenskaber. Jeg elsker min hatte, og jeg synes, når jeg bruger hat, man virker så sophisticated, man ligner ikke andre. Og min hund vil helst have, at jeg har hat på. Ja, det er en hat, jeg har købt i New York, mens jeg var derovre. Og det er en hat, at jeg elsker meget, meget højt, altså. Og jeg spekulerer aldrig på, hvad andre mennesker de tænker over, at jeg har sådan en buket på hovedet, for jeg elsker den hat. Sig mig lige en gang, er de så inde alle sammen? Så sætter du. Ja. Hver år i oktober, så har jeg cocktailparty, det er amerikansk cocktailparty. Spisebord er pladeren sat i, og det er så dækker op med en af forskellige slags pindemader. Derfor er jeg også meget glad for, at I er kommet her i dag, og jeg har sagt ja tak til invitationen, altså. Og det er det mad, I skal have, altså. Så og det er flødeboller til den søde tand. Og nu skal jeg sige dig en ting, du tager ikke noget af heller. Nej, gør ikke. Du har lov at ikke din hal hen i noget. Om at hygge sig og sådan, og det er afslappende det her, altså. Så det synes jeg, altså det vil jeg gerne gøre. Jo, jeg synes, jeg har haft et godt liv, og det synes jeg, altså, det kan også styrke en på mange, mange måder, når man er så tilfreds. Det er så mange, der er så utilfreds. Jeg synes, jeg får lov til at opleve så utrolig meget, altså. Og det, jeg har oplevet, det er aldrig nogen, der kan tage fra mig. Du er en dame med fuld fart på, 81 år, er det ikke nogen hindring? Nej, det er det ikke. Jeg skal være 115. Danskerne er blandt de mest kaffedrikkende folk i verden, og hvis man vil nyde en kop lidt ud over det sædvanlige, så skal man naturligvis opsøge en barista. Altså en person, der har uddannet sig i den ædle kunst at brygge kaffe. I 2008 kiggede vi indenfor i kaffebaren Behag din smag i Aalborg, og her stod en prisvindende barista bag disken.
God kaffe kræver kærlighed. Det ved baristaen Lene Hyldal alt om. I 4 år har hun sammen med sin kæreste drevet en kaffebar i Aalborg. Folk skal forstå, at kaffe jo ikke bare er nogle døde kaffebønner. De er stadigvæk levende. Så det, at vi gør tilberedningsprocessen, altså kværner først, når vi skal bruge det og sådan noget, det gør, at vi får flere af de der ting, der er i kaffebønnen, med ned i koppen. Glem alt om filterkaffe. Hos den aalborgensiske barista er kaffen friskmalet og brygget ved den perfekte temperatur. Maj-Britt Hansen er en af de nordjyder, der ofte kommer forbi den lille kaffebar. Det er for at få en rigtig god oplevelse med kaffebønner, at det ikke er bare noget, der er drønet igennem med et filter, sådan en bukke, og noget, hvor der virkelig er lagt noget følelse i at lave nogle god kvalitet, og det tror jeg, det er meget op i tiden. Det er ikke ligegyldigt, hvordan kaffen bliver serveret. En god barista gør en dyd ud af, at koppen også er en visuel oplevelse. Det er jo sjovere for kunden at få en smuk kop kaffe end en, hvor tingene bare er kastet sammen. Ligesom når vi går på restaurant, så anretter kokken også maden flot, fordi det er mere appetitvækkende. Ligesom man får sådan en indre ro og en indre balance, når man nyder de der aromastoffer fra kaffe, og man falder ligesom lidt ned i gear, når man har været oppe og køre i så mange timer. En masse ydre faktorer påvirker kvaliteten af kaffebønnerne. Der bliver jo dyrket kaffe i over 60 forskellige lande verden over, og der har jordbundsforhold og klima og kaffefarmejeren og alt det her, det har indflydelse på smagen, ligesom det har med vin. Hvis der lige pludselig kommer tørke i Brasilien, så går det jo selvfølgelig ud over kaffeproduktion.